Hej, jeg hedder Susanne, og jeg arbejder med trivsel, klarhed og retning. Og lige nu, der sidder jeg i min spritnye leasede bil, og det kan godt være, du tænker, hvad pokker har det med noget at gøre. Men det kommer, og forhåbentlig bliver det logisk lige om lidt. Men jeg sidder som sagt her i min nye bil, og hvis jeg giver dig det udsagn, eller kommer med det udsagn, der hedder, at bilen gør mig glad, så tænker jeg, at du godt ved, hvad jeg mener. Og jeg tror ikke, du tænker, at der er noget mærkeligt i at sige, at bilen gør mig glad. Altså, den er jo mega hurtig, og den accelererer bare fra 0 til 100 på 5 sekunder. Og det er ikke en reklame for bilen, og det skal faktisk ikke handle om bilen. Men hvis jeg siger, at den gør mig glad, så er du med på, hvad jeg mener. Det, der er ved det er, at rent retorisk er det jo faktisk ikke rigtigt. Fordi den her bil, den kan jo egentlig gøre mig spor glad. Det har den jo slet ikke evne til. Altså, hvis den skulle gøre mig glad, så skulle den jo gøre alle glade. Ikke? Hvis det er bilen, der gør mig glad. Så når jeg kører min bil, min glade bil, så bliver alle bare mega glade. Og det kan vi jo godt høre, det lyder åndssvagt. Fordi sådan er det ikke. Men der er jo heller ikke sådan en særlig Susanne-stråle, således at den bare siger, piu, Susanne bliver glad. Det kan den heller ikke. Så hvad er det så, der sker, når jeg siger, at bilen gør mig glad? Det er forkert, fordi det er ikke den, men det er derimod det, jeg tænker. Det er mine tanker omkring bilen, der skaber en god oplevelse inde i mig, som jeg forbinder med glæde. Og da jeg forbinder det med bilen, så kommer den her, det er den, der gør mig glad. Men det er mine tanker omkring bilen, der skaber den her glæde i mig. Og det er det, der er pointen. Fordi der er ikke nogen ting, der kan gøre os glade. Der er heller ikke nogen personer, omstændigheder, steder, der kan gøre noget ved os. Det kan ikke skabe noget i os, men vores tanker og de følelser, der opstår, det skaber noget i os. Og det vil sige, det er altid indefra. Så mine tanker om bilen gør mig glad. Ligesom mine tanker og følelser omkring min kæreste gør mig glad. Men ham i sig selv kan jo ikke gøre noget. Mit arbejde, mine tanker og mine følelser omkring mit arbejde kan gøre mig glad eller træt af det, eller hvad det nu måtte gøre. Men pointen i det her, og essensen er, at det kommer indefra via den måde, vi oplever det på. Der kommer så en oplevelse af, hvordan jeg tænker om det. Den lader jeg lige simre lidt. Det er den her forståelse af indefra ud, og det er det fundament, jeg arbejder med, når jeg arbejder med trivsel. Og det er det, jeg kommer til at tale meget mere om i mine videoer. Og nu sad jeg lige og overvejede, om jeg skulle lave en cliffhanger med følelser. Og det gør jeg jo så til dels, for det kommer jeg til at tale om i en anden video. Men nu vil jeg ud og køre i den her bil, hvor tankerne om bilen gør mig glad. Og selvom det er lidt omstændeligt, så er det faktisk min oplevelse omkring bilen, der skaber en glæde. Er du en god bitte bil, men altså, hvor alting er. Måske høres vi ved, og under alle omstændigheder have en fantastisk dag. Hej.